Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal vi noget som rigtig mange har skrevet til mig. Ja, så vi kan se der, så er der rigtig mange som har skrevet at jeg skal klippe mit hår. Og det er simpelthen hvad vi skal i dag. Og jeg kan selvfølgelig ikke lige klippe mig selv, så jeg får selvfølgelig hjælp af min kæreste. Perfekt! Hey. Jeg har sådan en rigtig croissantknold i dag. Perfekt. Med fedtet hår. Er du klar til at klippe mig? Ja. Jeg ser farlig ud. Lidt. Nå, men vi skal klippe dig. Ja. Og nu må jeg se, hvor godt jeg kan klippe dig, når jeg ikke kan komme så meget bag dig. Men det må vi se. Jeg har en lille pose, som jeg samler håret op i. Og jeg har overhovedet ikke, jeg ved ikke, hvordan man klipper. Jeg er ikke frisør eller noget som helst. Jeg har ikke været uddannet til noget frisør. Og du skal sidde stille, for ellers bliver det skævt. Og du skal sidde lige med hovedet. Og nu går vi i gang. Jeg tager lige så stille ad gangen. Ja. Der røg den første tørt. Jeg må ærligt indrømme, jeg sveder lidt. Det er lidt tricky risky. Ja, det er det. Ej, jeg har jo klippet dig før, og det er jo blevet fint alle gange. Ja. Du har ikke været utilfreds. Så er der nok nogen, hvis der sidder en frisør og kigger med, så sidder den nok og græder, hvor jeg klipper dig med en... Ja, hvad er det her overhovedet? En neglesaks. Altså... Du skal altså sidde stille, for jeg kan se, at der er et tot, der er blevet for kort, fordi du ikke har siddet stille. Du kan fortælle om dit hår. Jamen, mit hår... Jeg har aldrig nogensinde været langhåret før, faktisk. Så kom jeg sammen med Isabel, og så sagde hun, at hun ikke ville være kæreste med mig, hvis jeg ikke havde langt hår. Gud, gjorde jeg. Ej, vi skal altså have det her om bagved. Ej, var det egentlig også langt, kan jeg se. Nå, men den skal lige være der. Og så lige pludselig, så lod jeg det egentlig bare gro, og så er det blevet sådan her. Det var ikke fordi, jeg sagde, at jeg ikke ville være kæreste med mig. Nej, det var det ikke. Jeg siger også bare, det var for sjovt. Og så synes jeg egentlig bare, at det har været nice. Det er nice. Tak skal du. Det er jo, selvom det er nice, kan det jo godt blive for langt. Det skal jo ligesom stusses til. Du skal altså sidde ret med ryggen. Du kan ikke sidde så afslappet, når man klipper dig. Kan jeg lade den stå her? Ja, jeg bliver nødt til at lige hoppe lidt herover. Hvor det regner med hår. Ja, der er rigtig mange, der har skrevet, at jeg skal klippe mit hår, og det... Det gør du nu. Det gør jeg nu. Men... Nok ikke lige så meget, som folk gerne vil have mig til. Ej, der er sgu... Altså... Ja. Jeg synes, langt hår til drengen er mega pænt. Jeg får ondt i ryggen af det her. Ja, men... Og så er det jo ikke særlig højt, så jeg bliver nødt til sådan så på mig. Ja, kan du se nogen forskel indtil videre? Eller synes du bare det? Jeg kan ikke se nogen forskel, nej. Nej, altså det har altid været lidt kortere, eller det er lidt kortere foran, kan jeg se. Det gør jo ikke noget. Nej. Hvorfor sveder jeg? Fordi du er bange. Jeg har det virkelig... Du er bange for, at jeg dræber dit udseende. Ej, jeg skal nok være rigtig sådan blid, så det ikke bliver for slemt. Ja. Nu er det jo også snart sommer, så du skal jo også lige sådan sommers lidt op. Sommer, der ryger alt hår. Nej, der gør jeg. Det kan jeg godt love dig for. Jeg er skaldet. Nej, stop så. Okay. Ej, jeg sidder virkelig ikke særlig rart. Nej, men det er virkelig ubehageligt at sidde sådan her. Okay. Det var langt den tot. Men I kan jo også smide et like på den her video, hvis I vil se mig klippe Isabels hår. Nej, det går ikke. Jo, det gør. Nej, jeg har en frisør. Så klipper jeg lidt med en neglesaks også. Ej, jeg kan godt se det der på skærmen. Det ser da nice ud indtil videre. Kan du lige længden, eller? Det hjælper på det. Ja. Kan vi ikke lige prøve at se forskel? Jo. Så lige. Jeg synes, vi skal... Det bliver sådan her. Kan du godt lide den længde? Ja, det ser fedt ud. Det var godt. Det jeg gør heromme bagpå, og så nu lyder jeg rigtig frisøragtigt, men det er, at jeg klipper nogle af spidserne, eller nogle af de ydre stykker, dem klipper jeg lidt kortere, for at der ligesom kommer sådan lidt etager i, og det lyder bedre godt, lyder mærkeligt. Jeg kan ikke finde ud af at klippe etager, men det gør jeg, fordi Niklas har nogle rigtig dejlige krøller, og de kommer bare bedre frem, hvis der er sådan lidt etager i. Okay. Så det prøver jeg, fordi om bagved ser du alligevel. Prøv at se, hvor langt det her var. Shit, der er meget hår. Ja, du har masser af hår. Du har dejligt hår, du har. Kan man ikke donere det til nogen? Det ved jeg faktisk ikke, fordi... Nej, så skal det være, fordi... Når det er til kraft og sådan noget, så skal det være sådan en bestemt længde, og det er jo ikke så langt, er det heller ikke. Nej, der er bare meget af det. Der er bare meget, og det er jo også fordi, jeg tager små totter ad gangen. Så det er det. Okay, jeg skal faktisk bagved dig. Er det rigtigt? Ja. Min seng er fuld af hår. Altså, I beklager... Undskyld. Jeg beklager virkelig meget, hvis jeg kigger meget hen på skærmen derhen, men det er fordi, jeg vil gerne se, hvordan det ser ud, og det kan jeg sådan her. Burde du svare på et eller andet spørgsmål eller et eller andet? Ja, jeg burde. Har du nogle spørgsmål til mig? Hvis du ikke skulle have langt hår, nu vælter du min hårspand. Sorry. Hvad for noget hår kunne du så forestille dig at have? Det var et godt spørgsmål. Skaldet? Nej. Nu synes jeg lige... Jeg synes, Boris Larsen, han har noget fedt hår. Og så... Hvor ser det sjovt
Det er så fucking sjovt ud herom, fordi den ene del er bare sådan kort, og den anden er bare sådan mega lang. Du rev mig lige en tot. Undskyld, men det er fucking sjovt. Det er fucking sjovt. Nej, men Boris Laursen tror, det er fedt, og det har jeg faktisk ikke tænkt over. Hvad med dig? Hvad vil du? Nej. Mig? Hvis jeg skulle have anden hår, end jeg har nu? Jeg tror sådan Nora Skam hår. Det var du ikke så glad for. Det er fint. Men hvad så til mig? Altså jeg vil gerne have, at du bare skal have langt hår. Og der var en tot, den er blevet lidt kort. Men det går nok. Hvad? Der var en tot, der blev lidt for kort, men det går nok. Det er kun en lille en. Kan du huske, hvad Frederik han havde? Kulmbak? Eller hvad? Det var godt nok langt. Det var fedt, synes jeg. Ja, det var nice. Jeg kan godt lide langt hår, men nogle gange er der også bare en grænse, synes jeg. Jeg synes, det er fedt med langt hår, men det skal helst ikke sådan... Det må gerne lige gå sådan til skulderen og ned, men så skal det heller ikke være længere på en dreng, synes jeg. Nej. Så synes jeg, det bliver lidt for langt. Det var ved at blive lidt for langt, synes jeg. Okay. Så det er godt, vi får det klippet. Det er det rigtig godt. Det er noget, vi begge to har valgt, det her. Ja, det er det da. Ja, det er det. Du sagde det til mig i dag, nu vil jeg gerne klippe. Ja, det gør jeg. Au! Det gjorde det der. Undskyld, det er fordi, du har nogle uldtotter, eller uldertotter herovre. Ja. Ja, vi bliver nødt til at så have lidt indhold i den video her. Ikke bare, at jeg bliver klippet. Jeg tænkte bare, at jeg kunne lige så godt lave en video ud af det nu, hvor det er, at jeg skal klippes. Også fordi der er mange, der har skrevet det til mig, men også fordi, jeg har ikke rigtig tiden lige nu til at så få lavet videoer. Og det synes jeg er lidt synd. Det gør mig lidt ked af det. Skolen tager hårdt. Ja, men det er ikke så meget skolen faktisk. Det er mere arbejdet. At jeg arbejder. Du har også bare sene dage i skolen. Altså. Det har jeg. Det har du. Men det er også bare sådan, at jeg er fri der 4:30, så kunne jeg godt komme hjem og så få filmet en video, eller måske redigere. Det gjorde det. Så skal du på eller måske redigere, men så skal jeg på arbejde. Eller også hvis jeg ikke skal på arbejde, så skal jeg hjem og... Ej, du hopper godt nok meget i sengen. Det er fordi, jeg prøver ikke at gøre det helt lige, for så ser det så mærkeligt ud. Mine fødder sover rigtig meget, når jeg sidder sådan her. Det er mega irriterende. Men nej, så skal jeg hjem, og så skal jeg handle ind, og så skal jeg lave mad, og... Life. Jeg flytter hjem igen. Jeg gider ikke mere. Det er godt, du har din egen lille lejlighed. Ja. Jeg tror, der er virkelig mange, der gerne vil se en roomtour. Nu sidder du rigtig skævt i ryggen, og så bliver det... Jamen, jeg bliver træt. Jeg bliver også træt, men det er fordi, hvis du sidder skævt, så bliver det skævt, Tom. Okay. Og det tror jeg ikke, du gider have i det selv. Det bliver skævt alligevel, tænker jeg. Ja, men det bliver endnu mere skævt, hvis du sidder skævt med ryggen, så kan det blive sådan flere centimeter skævt. Okay. Jeg kan jo altså, og så ryger det hele? Nej. Så du skal gøre dig umage? Det gør jeg sådan set også. Okay. Jeg prøver virkelig at sidde sådan, men det er også fordi, du sidder bagved, så bliver jeg også sådan jeg er lidt hvor mærkeligt ud heromme bagfra. Ja. Det skal nok blive godt, det her. Jeg har gode feels omkring det. Altså, det er jo sådan lidt, jeg har jo prøvet sådan lidt her bagved, sådan lave det lidt etager. Jeg ved godt, det lyder mærkeligt jo. Ja. Men for at du sådan, for at dine søde krøller kan komme bedre frem. Ja. For det tror jeg bedre, de kan så. Er vi snart done egentlig? Jamen, jeg er faktisk snart ved at være der. Altså her nu? Ja. Okay, lad os lige se difference, hvis vi kan det. Der er jo ikke sket en skid. Så der er ikke sket nok? Der er ikke sket noget jo. Men det er fint nok. Okay, jeg sidder sådan her nu. Ja. Det er altså sjovt at klippe. Måske skulle jeg blive frisør. Og jeg skal lige huske alle hår heromme, at de lige kommer ud. Der var lige nogen, der var lange, som jeg ikke havde fået med. Og så fik jeg dem frem. Og det er så virkelig dumt, vil jeg lige sige. Er du bange? Lidt. Ej, jeg har virkelig ikke taget mange af. Der er virkelig ikke noget at være bange for. Okay. Jeg lover dig, der er ikke noget at være bange for. Men jeg skal lige sådan stusse det efter til sidst, hvor jeg lige sådan går hele vejen rundt og lige sådan... Nej, hvis jeg skulle have noget hår, ikke? Ja. Så skulle det være ligesom Armin. Hej. Hej så. Ej, så var der hår over det hele. Jeg tror, jeg bliver nødt til at skifte mit lag. Ja. Ærligt, så troede jeg, at vi skulle gøre det her nede i stuen. Ja, det havde nok også været bedre. Hvorfor er det en seng? Det er sådan lidt mærkeligt. Ja, det er faktisk lidt dumt. Hvad sagde du egentlig til Philip? At vi skulle klippe dig. Ja, og hvad sagde han så? Jeg kunne høre, han sagde, hvad sagde du? Han troede, jeg sagde, at jeg skulle noget andet. Undskyld. Skulle noget andet? Ja, han troede, jeg sagde, at jeg skulle... Jeg ved ikke, hvad det var, han troede, jeg sagde, jeg skulle. Altså, hvad siger du til længden her forfra? Er det sådan... Nu skulle lige kigge om, hvad du synes om den. Det var lige sådan her. Det flyver bare med hår. Det ser faktisk lige ud. Ja. Ej, Isa, du er god. Jeg skal bare lige i forhold til heromme. Nå. Skal jeg sidde sådan her? Ja. Det bliver en kedelig video. Nej, det er da sjovt at se dig blive forandret. Det gør jeg. Ej, hvad ligner jeg?
Jeg synes, det ser godt ud. Nu har jeg jo ikke klippet det. Altså, jeg vil faktisk sige, at vi er der. Nu har jeg jo ikke, altså, jeg har jo ikke klippet det. Sidst klippede jeg det for kort. Nu har jeg bare klippet det sådan, så jeg synes, det er sådan perfekt længdeagtigt. Men så bliver det jo snart for langt igen. Er det det? Det er det. Det er det. Skal vi prøve at vende dig rundt også, så de kan se det bagfra? Ja. Det her, det er det endelige resultat. Ej, jeg synes, det er blevet godt. Det kunne godt have været lidt længere. Ej, jeg kunne godt have taget lidt med i nakken. I don't know, om det er for langt i nakken. Kan man overhovedet se det sådan her? Ja, man kan. Man kan se det. Ser det godt ud? Ja, det gør. Jeg ved ikke, om det er for langt i nakken, eller om det stadig er for langt. Det er ikke særlig meget derovre. Nej, det er det ikke. Men det gør alligevel lidt. Ja, du kan lide det. Hvis jeg så lige... Så om et halvt år, så kan vi følge med igen. Der får jeg lavet sidecut. Nej, du gør ikke. Nej. Men Isa, tak fordi du gad at klippe mig. Det var så lidt. Jeg håber, du er tilfreds. Det er... Ej, det er lækkert. Det er lækkert at røre ved sådan noget. En god længde. Nå, men Isa, jeg kan se, at dit hår, det trænger også til en lys. Nej, det gør jeg ikke. Så hop ind på Isabels kanal, så klipper jeg hende. Nej, du gør ikke. Men, min næse løber. Tragisk. Men tak fordi du gad at klippe mig. Det var så let. Det var fantastisk. Jeg håber, du kan lide det. Og tak fordi, at du har set med. Du kan jo smide et kæmpe like, hvis du kan lide den her skal vi ikke lige se, hvor meget hår der egentlig er nede i den her pose? Ja, det kan vi godt. Der er rent faktisk røget noget ud, venner. Nu er jeg ude på gulvet. Der er faktisk klippet en tot af. Ja, så det er ikke en prank. Det er ikke en prank. Det er ikke en prank. Nå, men have det rigtig godt, så vi forhåbentlig ses igen i min næste video. Yes. Hej hej!